Det høje indlæg kan være fordelagtigt at bruge, når underlaget er blødere, eller der er sten eller skærver på banen. Det kan også være nødvendigt at lægge højt ind, når der ligger kugler foran grisen, som er svære at komme udenom med de andre typer af indlæg. Kastet kan ikke anbefales at bruge på hårde og gummiagtige underlag, da det kræver en del teknik for at stoppe kuglen præcist. Dette kast er også det sværeste at lære og udføre stabilt. Når du skal udføre det høje indlæg, er det vigtigt, at du vælger et godt nedslagssted. Din balance er afgørende for kvaliteten af dit kast, så sørg for at stå roligt og afbalanceret, når du kaster. For at få din kugle til at stoppe hurtigt efter nedslagspunktet, så sørg for at kaste med en afspændt bevægelse, hvor du får en god højde på. I denne øvelse træner du på at få god højde på dit kast og din nedslagspræcision. Først tegner du en målcirkel på 50 cm i en passende afstand fra kastecirklen. Til at begynde med er det en fordel at lære kastet på 6-7 meter. 1 meter foran målcirklen tegner du en linje. Du skal kaste din kugle, så den får nedslag efter linjen, og efterfølgende stopper i cirklen.